Hej, jeg hedder Rina, og jeg sidder i EU-parlamentet for Folkebevægelsen mod EU. I næste weekend har vi landsmøde, og derfor har vi gjort status over årets arbejde hernede i Bruxelles. Vi har blandt andet kæmpet for at forsvare velfærden imod EU's økonomiske nedskæringsdiktater. Vi har kæmpet for borgernes demokratiske rettigheder, og derfor også imod mere overvågning. Vi har stillet en lang række ændringsforslag om mere gennemsigtighed for at gøre op med EU's magtstrukturer. Vi har arbejdet for at få store multinationale firmaers skatteaftaler frem i lyset. Og vi har kæmpet imod handelsaftalerne TTIP og TISA. Ja, vi har endda krævet centralbankdirektøren Draghi afsat. Og så har vi givet EU-kommissionen kamp til stregen, når de har forsøgt at gøre det endnu nemmere for virksomhederne at omgå arbejdernes rettigheder. For eksempel ved, at vi har forsvaret havnearbejdernes strejkeret. Vi giver EU modstand hver dag, men vi har brug for din hjælp. I linket under videoen kan du læse mere om vores arbejde, og om hvordan du selv kan bidrage og være aktiv. Vi glæder os til at kæmpe sammen med dig.